Mit navn det er Svend Høgh, og jeg bor ude på Skræve Møllevej i Møllerup. Og jeg har minkfarm derude, og har haft den siden 1983. Det vi så skal tale om i dag, det er omkring sårbehandling. Hvad gør du helt præcis, når du har nogle mink, der har sår? Jamen, efter jeg har fået det produkt her, så når jeg opdager, der er en, der har et sår, så tager jeg simpelthen den her og smører det på såret. Og det gør 3-4 gange indtil, altså 3-4 dage i træk. Og hvis det så er i bedring, så bliver det aflever, og hvis den er i bedring, så... Ja. Hvor stort er såret, det jeg tænker på, det er, hvor stort er det sår, når du går i gang med behandlingen, hvis det skal lykkes? Men det, altså der skal være alt for store sår på den, så aflever den. Det gør det. Hvis jeg føler, at det er for stort, det kan hæle op. Hvis du sammenligner Ioderm PSP med andre produkter, hvad synes du så om det, når man taler om sårbehandling? Altså den erfaring jeg har med, så synes jeg, det virker godt og hurtigt. Ja. Og hvis man sådan skal tage lidt økonomi, hvad har du sådan regnet lidt på, hvad det har økonomisk betydning for dig, at du har et godt sårbehandlingsmiddel? Altså, jeg har regnet så meget på, hvor meget det egentlig vil betyde. Men det er da vigtigt, at man får såren til at gro sammen, fordi hvis det hurtigt gro sammen, de sår, så er jeg næsten helt sikker, så går det skin i stykker i pelsningen. Ja. Og dem, som har behandlet sidste år, de holdt til pelsningen. Der var ingen, der gik stykker på skrabet. Nej. Og det er jo rimelig vigtigt. Hvordan synes du, at produktet Ioderm PSP er at håndtere, når man skal bruge det? Altså, jeg synes, det er nemt at arbejde med, og det er jo et forholdsvis billigt produkt, så fordi man kommer til at give lidt rigeligt det her betyder. Hvordan synes du, Ioderm PSP det virker i forhold til et penicillinpræparat, når vi taler sårbehandling? Jamen altså, der er, den erfaring, jeg har med, så er det, at det er mere effektivt. Jo. At det har en hurtigere effekt på såret. Ioderm PSP, er det noget, du kan anbefale til andre minkavlere? Det er det. Altså, med den erfaring, jeg har, så det er det noget, jeg allerede mink bare med lige på det her. Det er stort.